God dag, mine damer og herrer. Jesper, det er dagen her, og nu har jeg sgu gjort det. Jeg har købt en DayZ server. Kunne ikke lade være. Man blev nødt til det. Nu sælger jeg mit kort op på Tjerno. Nu skal du ikke sidde og snakke, når jeg laver en intro til videoen. Og det er Mikkel, jeg er inde sammen med lige nu. Vi har lige startet serveren op. Jeg har lige købt den, og den er lige kommet op at køre, så der er ikke nogen som helst andre herinde. Så lige nu kan vi faktisk bare rundt og finde våben og alt muligt. Der kommer en video om 10 sekunder, hvor jeg viser, hvordan I kan komme ind på serveren. IP'en til serveren står nede i beskrivelsen. I kan også komme ind på Teamspeak'en, den står også nede i beskrivelsen. Der er en kanal, der hedder DayZ. Der kan I komme ind. Hvis I spiller DayZ, så kan I snakke med hinanden dagen over, hvis I har lyst til det. Men her er videoen om, hvordan I kommer ind og spiller på serveren. Værsgo. God dag, mine damer og herrer. Jesper, det er dagen her. Velkommen til igen. Som sagt, så har jeg købt en DayZ server. Den er oppe at køre nu. Det er en DayZ Epoch server. Og den er åben for alle, kan komme ind og spille. Der er ikke noget med, I skal ansøge om at komme ind eller noget som helst. I kan bare komme ind og spille så tosset, som I har lyst til, hvis I spiller DayZ. Hvilket jeg håber, I gør selvfølgelig. Måden, I gør det på, det er ved at kopiere IP'en, som er nede i beskrivelsen til, til serveren. Så henter I, hvis I ikke allerede har DayZ Commander, så går I ind og på Google, skriver DayZ Commander, der kan man downloade det fuldstændig gratis. Når I så har downloadet det eller åbnet det, hvis I har det i forvejen, så går I ind under den der Installer Updates. Og her der skal DayZ Commander, det skal være up to date. Det er 0,9,1,90. Og Arma 2, det skal også være up to date. Det er 103.718. Det er den sidste. Og DayZ, den vil stå out of date, men det skal den være, fordi vi har ikke installeret den nyeste. Den nyeste, det er 1,8,0,3. Det er den nyeste, men der er nogle bugs i, så det gad jeg ikke rigtig at have. Så det er 1,7,7,1. Det er den, I skal bruge. Den skal stå på det der 1,7,7,1. For ellers kan I ikke komme ind på serveren. Så husk, at DayZ skal stå på den. Og så går I ned og finder den, der hedder Epoch. Og den installerer I bare til den er up to date. Det er 1,0,3,1. Den installerer I også bare. I installerer tingene bare ved at trykke herude i siden, hvor der står install. Og Epoch også. Install. Og når den er færdig, så har I faktisk installeret det, I skal bruge. Så går I bare ned i done. Trykker hernede. Så i favoritten her. Så går I bare herop, hvor IP'en kan skrives ind her. Og så sætter I bare IP-adressen ind til serveren og trykker add to favorite. Så vil den her komme frem. DayZ Epoch. Hosted by DK Powercraft. Så vil den komme frem. Så dobbeltklikker I bare på den. Og så kommer I ind på serveren. Og det er sådan set det, I skal gøre. Det er alt, vi skal gøre for at komme ind og spille på serveren. Det er jo meget nemt. Og lige til. Der er ikke så meget i det. Så kom ind og spil på serveren. Kom ind og spil tosset ved at hive vennerne med ind, hvis de også spiller DayZ. Den er åben for alle. Så vi ses derinde. Og indtil vi ses. Peace.